er godt, Holger. Det er jo om der. Så hold det ude. Så skal vi se, om det begynder. Så begynder bare stille og roligt at stige til værs, eller? Brænder den dernede, Holger? Der brænder jeg. Okay. Så er vi den op. Det er spændende. Det er næsten der på varme nu. Hold da op. Ja. Sagde det godt nok. Væk. Så er vi, ja. Det varmer temmelig meget, det der voks. Ja, man kan vide, det er for koldt. Nej. Bare det bliver for hårdt ud. Nå ja, det skal jeg svare på. Nu begynder den bare. Nej, det er forkert. Nej, det er det. Nu kunne du fandme da gerne lidt. Du kan da ikke noget der. Er den der ikke? Wow, så var det. Helvede. Wow, tillykke. Ej, satan, mand, du. Render den? Du kan da ikke i det lortet der. Gud, ja, det er næsten. Ej, den er... Ej, det går ikke. Bare hat og briller. Det er i det skidte, du. Ej, du er bare ikke heldig med de der. Ej. Det kan godt være... Efter en flamme der bag. Hold godt for helvede. Nej, helt døgn. Nej. Det går ikke i den. Den er temmelig højt op. Jamen, du brænder den i siden, godt det godt. Det er sort. Nej, hvad er den højt op. Ej, det er vildt. Den kan komme ind. Det brænder jo for fanden i den ene side. Det er sgu da derfor, der skal være vindstille. Ej, det er da temmelig højt. Hvad vil du tro? 100? Er den 100 meter op? Det er da vildt.